Hallo, hallo. Det er tid til en lille rant fra mig af. Jeg har været sådan lidt drænet i dag. Og det er ikke fordi, at der er noget specifikt, der gør det. Det er bare en af de dage. På de her dage, der skal der ikke så meget til at sådan tvivle lidt på mig selv. Jeg fik sådan en lille kommentar, der bare sådan irriterer mig. Og det er ikke fordi, jeg sådan tager det personligt, eller at jeg bliver sur, fordi at jeg føler det rigtigt eller noget. Det er bare sådan, man bliver bare irriteret nogle gange, du ved. Og så begynder jeg så at tænke over en masse i forhold til det. Så vil jeg bare gerne lige sådan snakke med jer omkring det emne, det sådan hører under i det hele taget, som er selvkærlighed. Det her med, at vi sådan skal præstere, være den bedste version af os selv, at vi på samme tid lever i et samfund, som er rigtig jantelovs præget, og at der også er et helt omfang af konceptet, hvor at man bare tror, at folk, der elsker sig selv, er narcissistiske, eller er dumme mennesker, eller dårlige mennesker, eller sådan noget helt tredje. Der er mange sådan sider til det, men så er der også det andet aspekt, hvor man virkelig bliver hyldet for at prøve at sådan elske sig selv, acceptere sig selv, og gøre sig selv bedre. Nogle dage, der kan jeg godt være sådan lidt splittet, og bare være forvirret omkring, hvor jeg egentlig sådan står henne, om jeg er tilfreds med mig selv, eller om jeg ikke er tilfreds med mig selv. Den her splittelse, der bare er i samfundet og i verden i det hele taget, kan også nogle gange bare påvirke mig, fordi jeg ved ikke, hvor jeg sådan skal stå henne, og det er fordi, at jeg har haft en kæmpe stor tendens igennem hele mit liv til at people please ekstremt meget. Og det er stadigvæk noget, jeg døjer med en lille smule, men det er ikke sådan noget, der er mega stort i mit liv mere, fordi at jeg har arbejdet så meget på det. Førhen, der vil jeg prøve at sådan være mere tilbøjelig til at så bare gå efter det, den enkelte person vil have fra mig, og så hele tiden prøve at lave mig selv om i forhold til, hvad de kunne lide og hvad de ikke kunne lide. Nu er jeg nået til et punkt, hvor at jeg virkelig står fast i mig selv, og jeg er stolt af mig selv, og jeg accepterer mig selv, både på godt og ondt. Det betyder ikke, at jeg synes, jeg er bedre end andre, eller at jeg bare skal fylde alting, eller noget som helst på den måde, og at andre sådan skal tilbøje sig mig og mine behov, eller at verden bare er centreret omkring mig, eller noget. Jeg har også virkelig meget body dysmorphia, hvor at jeg rigtig mange dage føler mig ekstremt stor, og føler mig virkelig uattraktiv, og at jeg ikke føler mig sådan som mig selv. Det kan også være fordi, at hormoner er i ubalance, eller jeg bare er væsket i min krop, eller bare en dårlig hårdag. I don't know. Der er ligesom mange grunde til det. Og bare fordi, at jeg er på den her journey, eller at du er på den her journey med at sådan finde ud af dig selv, og acceptere dig selv, og elske dig selv, så betyder det ikke, at der er noget galt i det. Og sådan, jeg kan bare godt være splittet nogle gange op i mit hoved af, hvorfor at det skal være så modpolariserende på sådan et emne, men det er også bare fordi verden er kompleks jo, og sådan, og vi er komplekse som mennesker, og der kan også være alle mulige grunde til, at folk ser dig på en vis måde, som du ikke nødvendigvis identificerer dig som, altså i forhold til, hvad de ser dig som. Giver det mening? Jeg prøver så lidt at snakke og bare få mine tanker ud. Jeg tror alle godt, at vi kan have de her virkelig dårlige dage og være tynget ned af janteloven. Og hvis vi har det virkelig godt med os selv, så er det sådan, ah, men så går det alligevel heller ikke. Eller du skal også passe på med at synes, at du er for sej, eller at være for glad for din succes. Jeg kan bare ikke se, hvorfor at der sådan er noget galt i at være stolt af, hvem man er, sin krop, sin personlighed, eller hvad man gør med sit liv, med sin karriere, med sin familie og med sine venskaber. Jeg er virkelig, som jeg også nævnte før, så er jeg nået til et punkt i mit liv, hvor at jeg virkelig, for det meste, er virkelig tilpas med mig selv, og har det godt med mig selv, og jeg elsker mit eget selskab, fordi jeg synes, at det er noget af det vigtigste, at vi kan have sammen med os selv, fordi der er ingen andre, vi bruger mere tid med end os selv. Når man er på den her journey med at sådan prøve at finde ud af sig selv, finde ud af verden, så kan man godt bare være splittet, fordi man bliver fortalt 20.000 ting, og lige meget hvad nogen siger omkring dig, det er altid dit eget perspektiv, der betyder mest. Lige meget hvilket område det er. Nu prøver vi sådan lige at holde os til det her emne. Lige meget hvad det er, og især med ens eget selvbillede, så vil der altid være nogen, der vil elske dig, og der vil altid være nogen, der hader dig, og der vil altid være nogen, der bare sådan er lidt neutrale og ikke har nogen holdning til dig overhovedet. Og det er lige meget, hvad man foretager sig i livet også. Hvordan man fører sig selv frem i livet. Man kan ikke basere sit liv på og sit eget selvbillede på, hvad andre synes, at man skal, hvordan andre synes, at man skal opføre sig, hvordan andre synes, at man sådan skal reagere på ting og handle. Det er kun dig, der kan bestemme, hvad der er rigtigt og forkert. Bestemme, om du er et godt menneske eller ej. Og det er noget, der ligesom bliver snakket om gennem hele historien og i alle tidsrum af livet, også i Bibelen og alting. Altså det her med, at mennesket er uperfekt, og vi alle har mørke sider, og vi alle har lyse sider, og nogens mørke sider er større end andre, og nogens lyse sider er større end andre. Men hvis du er tilfreds med, hvem du er største del af tiden, og du accepterer, at du ikke er perfekt, og at din krop ikke kommer til at være perfekt, og dit selvbillede ikke kommer til at være perfekt, og hvad du gør ikke kommer til at være perfekt, så er der ikke så meget andet, man sådan kan gøre. Fordi vi alle sammen bare mennesker,
mennesker, som prøver at finde ud af, hvad fanden livet er, hvad vi egentlig er her for. Vi lever alle sammen for anerkendelse. Vi finder anerkendelse i forskellige ting. Vi leder alle sammen efter anerkendelse, fordi vi er flokdyr, og det er bare en basal del af vores psykologi. Det der med at dømme, hvordan andre håndterer sig selv og bringer sig selv frem i livet, og hvordan de vælger at leve livet. Det er også en menneskelig ting at gøre, men jeg tror bare, man så også skal være opmærksom på, om det gavner en selv at sådan have de tanker, og hvor meget de tanker fylder, og hvor de tanker måske også kommer fra, når man dømmer andre. Internettet er også bare fyldt med sådan ting, og især det her med, sådan at vi hele tiden skal være så kropfixeret. Altså det er jeg også ekstremt meget, det har jeg været i rigtig mange år, og der er rigtig mange, der dør med spiseforstyrrelser, eller med ortoreksi, eller med bare en anden version af ulykke i sin krop. Vi gør det alle sammen på forskellige måder, og vi har alle sammen forskellige dårlige og gode perioder, men nu tager jeg lige herop, min ben begynder at sove. Åh, satan. Teddy ligger herovre. Jeg vil bare gerne sådan lige have løftet mine tanker, fordi sådan der, det irriterer mig bare, og jeg kunne mærke, at jeg sådan var en smule splid, og sådan, hvordan har jeg det egentlig? Tager jeg mig selv sådan her, eller er det bare sådan ren irritation over at sådan få kastet den i hovedet, og hvorfor kommer den kommentar sådan overhovedet? Fordi det startede fra en kommentar. Jeg har også en rigtig mig-dag i dag. Jeg har prøvet at virkelig bare sådan slappe af, fordi jeg bare har super travlt. Jeg prøvede også sådan snakke lidt på Instagram omkring det her med, at jeg er restløs, når jeg ikke er produktiv. Hvis jeg ikke er på træne, eller hvis jeg ikke er på arbejde, eller hvis jeg ikke er sammen med nogen også, så har jeg sådan en underlig følelse af bare sådan, at jeg ikke gør nok med mit liv. Og det er lige meget, hvis jeg sådan lige har været på arbejde, eller sådan for eksempel i dag, den eneste dag, jeg faktisk bare har til sådan ren afslapning og til mig, og så skal arbejde hele weekenden. Men det er også en del af samfundsstrukturen i det senmoderne samfund, hvor man sådan skal præstere og gøre sit bedste og være sit bedste og alting og sådan. Der er så mange ting i verden, der bliver sådan presset ned over vores hoveder. Og på samme tid, så prøver vi bare sådan at finde ud af vores egen vej. Men man kan ikke rigtig undgå at være sådan påvirket af, hvad alle andre gør. Føle, at man skal være et bestemt sted nogle gange. Men det er en øvelse, i hvert fald for mig. Man kan blive med at snakke om det, fordi der er bare så mange sider til det også. Men jeg prøver sådan at holde mig til det her. Og jeg tænker, at jeg vil i biografen faktisk og bare slappe lidt af. Jeg skal lige tisse. Og så have nogle andre bukser på, og så have lidt at spise, og så tager jeg så afsted klokken 4:30. Og det var faktisk en virkelig, virkelig god træning, jeg havde. Jeg følte mig rigtig godt tilpas, og sådan, jeg har lige haft nogle dage, hvor jeg følte mig lidt underlig i min krop også. Jeg tror også, det er derfor, jeg tænker så meget over det. Men i dag havde jeg det virkelig godt med mig selv, og det der skulle intet galt i. Jeg håber, at I bare ved, at I sådan bare skal gøre jeres bedste, og at det er helt normalt ikke altid at føle sig tilstrækkelig, og ikke altid være tilfreds med sig selv. Sådan kan man ikke. Man kan ikke gå efter et 100% 24/7 følelse af at bare elske sig selv og være okay med sig selv, og sådan føler man bare klar i verden. Sådan fungerer livet desværre ikke. Uden nedtur og negativitet kommer der heller ikke fokus og nydelse og taknemmelighed fra positivitet og glæde og sådan noget. Nu har jeg prøvet at afslutte glæde et par gange, men nu peacer jeg out for alvor. Jeg filmer næsten kun i køkkenet, føler jeg. Jeg har lige redigeret det meste af bloggen, undtagen lige det, jeg filmede i dag. Så sådan halvdelen af bloggen. Måske lidt mere end halvdelen. Og jeg har med vilje ventet til, at jeg kunne tage mit memory card ud af computeren for at unbox den her. Så skal vi ikke lige gøre det? I need some scissors. Jeg fejler noget. Min nabo er fuck, jeg ved ikke, hvad jeg fejler. Jeg ved ikke, hvad det her er. I got mail from HelloFresh. Venner, der er brev. Hvad? Der er brev. Lyver I? Nej. Begynd at handle med bots og få 50 euro. Har du altid ønsket at prøve automatiseret handel? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg synes, det er creepy as fuck. Det er bare gavekort til alle mulige, jeg ikke skal bruge. Jeg skulle lige calm the F down med de der gavekort der. Jeg er kommet ned på et lidt mere roligt stadie af skuffelsen over, hvad der var i brevet. Men fuck. Okay, jeg er begyndt at være overtræt, tror jeg. Vi har creamy carbonara. Hvad står der? Bacon pasta. Lexi! Og så har vi sprød kylling. Det er sådan en her opskrift, hvor jeg snakkede om, at der ikke var nok grøntsager, fordi der er det der coleslaw-agtigt noget ved siden af. Men ærligt, det kan jeg ikke rigtig lide. Jeg vil hellere bare lave sådan en almindelig salat med det. Og så har vi japanske svine- og kalvekødstacos. Og det her, det er nok den eneste opskrift, jeg ikke ville have valgt. Der var noget andet derinde, som bare så mega godt ud, men
som jeg nævnte til at starte med, jeg glemte at afbestille det, så jeg var ikke inde og sådan vælge det selv. Men vi har pose 1 her, vi har pose 2, vi har pose 3. Og så har vi så det med mælkeprodukter, og jeg den tror nok også kød. Jeg har lige gjort rent i går, og man kan bare ikke se det. 35-45 minutter, så for lang tid. Den korteste opskrift er de der japanske sviner og kalvekødstacos. Men jeg er bare sådan virkelig i tvivl. Memory card lød lidt tør for strøm. Ikke strøm, plads. Vi har sådan en isblok. Så tænk! Når jeg virkelig lader alle mine sider bare komme ud, det er... Jeg er mærkelig, okay? Jeg ved det godt. Og det er på et andet niveau lige nu. Titanic 2. Jeg ødelægger mine ting. Vi har kød, der er bacon her, der er gårdkylling her. Hakkekød af gris og kalv. Og så har vi creme fraiche. Og med at lave længes fløde. Fin rød ost. Og jeg ved godt, at I ikke rigtig kan se noget. Belysningen er ikke den bedste lige nu. Det ruder herinde. Altså, det er sådan... Jeg vidste ikke, jeg havde kalkun bacon. Jeg snakkede om det tidligere i den her vlog. Og så glemte jeg at købe det. Men jeg havde åbenbart noget, og det går først dårligt den 10. i anden, og det er den 6. i dag. Så jeg har det til morgenmad de næste par dage. Og nu roder det bare. Man kan seriøst ikke se, at jeg har gjort rent. Men jeg vil også gerne se den nyeste episode af Sex and the City. Eller nej, Just Like That hedder det egentlig. Men det er der sådan, hvor de er ældre. Og sådan, jeg er personligt vild med den. Jeg elsker det. Jeg elsker det bare. Men jeg er også bare sådan en fan af Sex and the City i det hele taget. Jeg ved godt, der er mange problematikker og sådan noget i det. Men det viser også bare real life. Der er nogen, der sådan har kritiseret det for at romantisere et toxic forhold. Altså, men ingen vil se det mega sunde forhold. Det vil ingen rigtigt. Altså, det er ikke det, der sådan skaber visninger og alt muligt andet pis. Og de har jo også versioner af sunde forhold omkring sig. Man kan også se Ross og Rachel fra Venner og sådan noget. Jeg begynder at komme ud på en hel tand. Det er ikke seriøst. Jeg ved ikke, hvad mit fucking humør er i dag, okay? Jeg har haft seriøst forskellige sår i ansigtet i, jeg ved ikke hvad. Jeg har både den her, som, det var ikke et forkølelsessår. Det var bare sådan noget, der kom efter corona, og jeg ved ikke, hvad fuck. Men sådan, jeg blev ved med at pille i det, og jeg prøver virkelig at lade være. Men det er virkelig svært. Men jeg begyndte at gå lidt væk fra den, og den er begyndt at hele, og den blev meget mindre. Men den er stadigvæk lidt. Men nu, jeg har fået sår i begge mine fucking næsebor. Og sådan, jeg kan ikke engang huske, hvornår det kom. Men sådan, det kom bare i begge næsebor. Og nu, fordi at nogle gange det der skorpe noget, det lyder fucking klam. Men hør mig ud. Det er sådan, det er ligesom sådan prikket bumsagtigt. Det her, jeg skal til at sige. Det der skorpe noget kan godt være sådan ret stort. Og så føler jeg bare, at min næse er fyldt op, du ved. Og så bliver jeg nødt til sådan en pille. Fordi at jeg ikke kan puste ordentligt ud, når det så er. Men så hver gang jeg piller, så åbner jeg for såret igen. Og så bløder det bare. Altså, det føles bare også så fucking rart, når jeg sådan hiver det lige så stille af. Men jeg kan ikke altså, jeg ved, det er fucking dumt. Jeg ved, der er nogen, der har problemer med sådan at bide negle eller pille negle eller sådan gøre noget andet ved deres krop. Altså nogle underlige ting. Og sådan, jeg kan ikke lade mig at pille i sår. Altså, jeg brændte mig selv her. Der var jeg faktisk okay til ikke at pille i, men til allersidst, så kunne jeg heller ikke lade være. Det er bare voldsomt. Hvis jeg stod med at pille i det, så ville det gå hurtigere væk. Jeg kan ikke lade være, og så bløder jeg bare. Jeg er også i sådan det største puttehumør. Jeg ville virkelig bare ønske, at jeg sådan havde en at putte med lige nu. Update på mit daily liv og sådan noget. Jeg skriver med sådan belysninger underlig herinde. Så ærligt, jeg skriver med nogle stykker. Nogle har jeg kun skrevet med. Og ikke set dem endnu. Måske til at se, I don't know. Og så er der en, som blev ved med at aflyse på mig. Og sådan, jeg har skrevet med ham on and off i sådan en periode, hvor jeg har været single i halvandet år nu, tror jeg, eller sådan noget. Og sådan, han aflyser hver gang. Og så går der lang tid, og så skriver han til mig, og vil rigtig gerne ses, og sådan, tager kontakt til mig, og så aflyser han igen. Og sådan, jeg ved ikke, hvorfor jeg blev med at give ham chancer, og sådan, ærligt. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg gider jeg bare heller ikke at tage tid ud af min kalender til at fucking se ham, hvis han bare skal aflyse alligevel. Sådan. Og sådan, jeg har aldrig mødt ham før, så jeg ved jo ikke. Altså, det er jo ikke fordi, det er sådan, ah, bare god sex, og sådan, jeg skal bare back to that dick. Det er jo ikke sådan noget. Jeg tror bare, jeg mangler opmærksomhed. Kender I det? Men jeg har virkelig heller ingen forventninger. Hver gang han gør det nu, så er jeg bare sådan, ja. Og så jeg forventer det næsten. Det er sådan, nogle gange har jeg bare lyst til at lægge andre planer, selvom vi har aftalt noget. Fordi jeg ved, at han kommer til at aflyse alligevel. Det, ja. Og så er der så en, som jeg har været på en date med. Og af en grund tror jeg bare ikke, at det sådan bliver mere, selvom vi egentlig gik ind med intentionen om, måske at det er seriøst. Men nu ser jeg ham bare sådan, at hyggeagtigt. Og det er mega hygge. Men sådan, han kan ikke
når jeg sådan har behovet for bare put. Sådan en har jeg ikke fundet endnu. Sådan jeg bare kan put og sådan til film med og være tilpas med. Fordi jeg kunne nok godt bare skrive til en anden, men sådan, hvem gider bare komme for at put? Hvis man skriver til en eller anden random dude, så er det sådan, de vil sgu da gerne have sex så, eller sådan noget. Sådan højst sandsynligt. Der er faktisk også en anden en, hvad er det? Den femte eller sådan noget, jeg så snakker om. Som jeg skriver lidt med, og sådan, han vil faktisk gerne bare komme for at se filmen. Virker det til? Men jeg tror også, han har forventninger om, at der måske vil ske mere så. Men jeg er sådan lidt, jeg hader at mødes med folk med forventning om, at der skal ske sex. Især sådan, hvis det er første gang, man ses. Hvis det er sådan, man har mødt hinanden, man har fundet ud af, at man kan godt sammen, man snakker godt sammen, der er god kemi, the sex is fine, you know. Så har jeg ikke så meget imod at måske bare mødes, og så at der er forventning lidt til, at man sådan skal have sex. Fordi at man bare sådan er attracted to each other, du ved. Det der med ikke at have mødt hinanden endnu, så forventninger, fordi så når man møder folk, jeg er virkelig, mine tanker er lidt over det hele, you know. Men når man møder folk i virkeligheden, det er bare noget helt andet end Snapchat eller FaceTime eller billeder i det hele taget. Så jeg kan bare ikke lide at sådan love noget. Det er sådan, det er et turn off for mig. Jeg føler mig bare presset, og sådan, det, sådan havde jeg det ikke, da jeg var yngre, der kunne jeg sagtens gøre det. Der var ikke rigtig noget der. Men nu, der vil jeg gerne lige sidde ud og have en drink, eller sådan et eller andet, og sådan, der behøver ikke at ske mere end sex, hvis det sådan skulle så ske-agtige. Men det er bare træls at gå ind med forventning. Giver det mening? Giver det mening? I don't know. Er der andre, der også har det sådan? Eller bare mig? Gør det bare mig. Men ærligt, så vil jeg heller ikke have noget imod, hvis det bare var mig, fordi det er bare sådan, jeg oprigtigt har det. Men i aften, der har jeg bare, du ved, jeg har bare lyst til at ligge og fucking putte med en, som jeg er tilpas med i forvejen. Fordi sådan tanken om at bare skrive til en, som nok gerne vil, men jeg ikke rigtig kender, det er ikke den vibe, jeg leder efter lige nu. Det er den der sådan, I really like you. Som menneske. Det behøver ikke være sådan forelsket eller noget, du ved. Bare sådan, jeg kan godt lide dit selskab, ikke? Hvorfor skal det være så svært at finde sådan noget, hva'? Nogle perioder sådan i mit liv, der har det ikke været så svært at finde, så det er bare sådan naturligt. Men så er der andre perioder, hvor det er sådan, it's a little bit hard. Og så er der også bare alle de der sådan random ass mennesker, man sådan skriver med, som bare virkelig ikke er ens type. Og sådan overhovedet langt fra, det er bare sådan, get away. Til at starte med, så jeg bare sådan, åh, det virker cool, whatever, så der skal ikke særlig længe til, og sådan, hvad har du gang i? Også måden, jeg har erfaret, at nogle mænd snakker til mig på, I can't. Og det, jeg ved, det er sådan en universel ting, det er også derfor, jeg sådan lidt snakker om det nu, fordi det er ikke bare en mig ting, det der. Jeg ved det. Altså, jeg ser det over det hele på sådan TikTok og Instagram og YouTube og sådan. I know it's a thing. Og jeg ved også, at sådan kvinder også kan være sådan, at jeg kan ikke snakke fra mands perspektiv på kvinder. Så sådan, jeg snakker bare fra min egen personlige erfaring. Og jeg vil gerne have en trøje på, det er derfor, jeg er gået herind. Jeg har en større trøje på. Jeg ved ikke. Jeg har sådan en flis hættetrøje. Min arm er også bare fucking ømme. Åh, det er længe siden, de har været så ømme før. Den her er 100% skrumpet i vask. Jeg føler, den er skrumpet i vask. Jeg kan ikke få den. Fuck, jeg kan ikke få den af. Da jeg prøvede den på i mit try-on haul, der var den stor og dejlig. Men det her, what the fuck? 2000 years later. I don't get it. Hvad fanden er det der? Der er sådan ting. Sådan, jeg forstår ikke, hvad der. Okay, nu prøver jeg den lige igen. Okay, nu sidder den bedre. Jeg ved ikke, om jeg havde fået sådan, altså, der er sådan noget. Kan I se det? Der er sådan et stykke stof indeni, der bare. Er det lommerne? Det er lommerne. Det er lommerne, som ikke sidder sådan særlig godt til, så jeg kan sådan tage den ud. Oh my god. Emotional damage. Prøv at tage en trøje på. Jeg føler, at jeg er i gang med at lave en film, fordi jeg bare filmer så meget. Jeg er begyndt at ville bruge handsker, når jeg skal skære chili, fordi alle andre gange, jeg har gjort det uden handsker, så sidder det fast i mine negle og på mine hænder i flere dage, og så kan jeg ikke tag kontaktlinser i eller ud. Jeg har virkelig været i problemer før, hvor det ligesom var en ting. Nu bruger jeg handsker. Jeg laver de der tacos der. Det eneste jeg sådan tænkte over, det var, at det kan ikke rigtig meal prepes. Så jeg ville nok ende med at skulle lave noget andet til min frokost. Men på samme tid, så har jeg stadigvæk lidt pasta og kylling tilbage, som jeg godt tror kan række til i morgen. Det gør vi bare til madpakken i morgen. Hvor er det? Nej! Min M-hit virker heller ikke lige nu.
sådan den der sådan ting er gået i stykker. Og hver gang jeg koger pasta og sådan noget, så er det over hele køkkenet. So that's nice. Vi skal forberede grøntsager, så vi skal have skåret det her. Vi skal skære rødløg og rive limeskal, rive gulerod. Og så vil vi opvarme olivenolie. Svinekødet. Tilsæt de der ting til kødet. Varm tortillabrød. Og så smør det med asiatisk mayonnaise. Og så putte alting sammen. She'll regret you like a bad tattoo. Cause you'll never change, you'll always stay the same. Go on and tell all your friends all about me. I don't give a, nothing sticks to me, baby. Yes, hon, I'm Teflon, I don't give an F, so go ahead and tell them I'm a little bit too. Okay, it is done, og det ser faktisk virkelig godt ud. Jeg elsker i det hele taget bare HelloFresh. Også bare den her duft, den her asiatiske bok, sovs, ting. Mega lækker. Det dufter seriøst bare vold og godt. Og jeg glæder mig så meget til at spise. Er det aftensmag? Jeg fik sprøjtet olivenolie op på mine bukser, og jeg ved ikke, om det kommer til at efterlade sådan nogle mærker. Tydeligt. Sådan så. Næste dag i den her vlog, det er det sidste del af videoen, så jeg redigerede i går. Her i weekenden, det er mandag i dag, der filmede jeg så meget, at jeg var nødt til at dele op i to. Så jeg delte den sådan lidt på et underligt tidspunkt igennem søndag. Men på samme tid, så synes jeg også bare, at det var sådan passende i forhold til også, hvad jeg havde lyst til at snakke om og sådan noget. Så ja, det gør så også, at jeg faktisk har lyst til at vlogge lidt videre i dag, for også at få flere dage ind. Så det er sådan 3 dage, der er delt over i to, hvis det giver mening. Jeg har fået lavet mit hår i dag. Og jeg er faktisk ret glad for det. Jeg skal lige have slukket den her. Jeg har brugt det her texture spray, som jeg købte i New York for sådan 5 år siden. Og så vil jeg bare stadigvæk have det Away Hair Care. Jeg tror, det er jo sådan, man siger det. Og jeg vil faktisk gerne have noget mere af det, for jeg synes faktisk, det er virkelig godt, og det dufter sindssygt godt. Så ja, men det har jeg i hvert fald brugt, og så har jeg krøllet mit hår lidt. Jeg har bare taget sådan ret store stykker, og så krøllet det, og så må vi se sådan, hvor længe det egentlig... Hvor længe det var ved, det har jeg ikke altid sådan særlig meget tiltro til. Men jeg håber på, at det var i noget tid. Klokken er 8:20. Jeg skal med bussen om lige under en time. Altså sådan 50 minutter eller sådan noget. Og i dag har jeg bare sådan chill tøj på. Jeg skal i skole jo. Jeg har My Protein trøje på. Jeg elsker den her. Jeg har den også i sort. Seriøst, alle mine ting har jeg ikke bare i én farve. Hvis der er et eller andet, jeg bestiller for My Protein, så har jeg det i forskellige farver. Hvis ikke alle farver, så bare et par farver i hvert fald. Så jeg har den her i sort og i hvid. Jeg kan ikke engang huske, om der var flere farver. Måske, I can't remember. Og så de nye bukser, som jeg fik unboxet i sidste video. Som var første del af de her sådan 3 dage, you know? Som I så spildte jeg jo den der olie. Og det er stadig, altså pletterne er stadigvæk på. Jeg aner ikke sådan helt, hvordan man sådan skal få sådan noget væk. Fordi jeg brugte bare mit vanish. Og så smed jeg det jo ind i vaskemaskinen med det samme. Og så til tørre. Og jeg troede faktisk, det var kommet af. Det lignede lidt, da det var, at jeg tog det ud af vaskemaskinen. Men det er der stadigvæk. Det er ikke noget, der irriterer mig så meget, at jeg ikke vil gå med bukserne. Men det er bare ret irriterende. Især fordi, at de er helt nye. Så hvis jeg har et tip eller trick til, hvordan man sådan får det ud, så please send den min vej. Har jeg lagt makeup også i dag. Jeg elsker seriøst at lægge makeup. Jeg begyndte virkelig at elske det meget, og jeg gør det så ofte nu. Bare fordi jeg sådan synes også, det er hyggeligt, og jeg kan godt lide at sådan lægge forskellige looks, især sådan med min øjenmakeup. Men det er den her meget orange sådan farve. Orange guldfarve, som jeg elsker til mine øjne i hvert fald. Sådan her.
I don't know. Jeg elsker det bare. Især sådan lidt mørkere herude, og så lidt lysere indad mod the crease, eller hvad man siger. Jeg er ikke sådan mega, mega gora-agtig, but I love it. Hvis I er nysgerrige, altså det er en virkelig pigmenteret palette, jeg bruger. Jeg har elsket Tarte super længe, og jeg synes også, at de minder en smule om hinanden, bare at den her har lidt flere farver. Den ser sådan her ud. Jeg synes simpelthen, åh, der kan man lige se mig. Woohoo! Jeg synes, at den er ufattelig smuk. Og det er en bronze palette. Natasha Denona. Sådan her. Jeg købte den i Sephora. Jeg købte den på Black Friday. Og det er en af de bedste beslutninger, jeg har taget. Det er bare mit alting look. I love it. Og så har jeg selvfølgelig også min energidrik. Limitless. Okay, jeg har fået nogle pakker fra Butler Bay også, og jeg ved ikke, om vi sådan skal prøve at pakke dem op, kan man sige. Jeg skal også bare have lavet noget morgenmad, og det kan vi gøre bagefter. Jeg kan huske halvdelen, hvad jeg har bestilt. Jeg tror seriøst, jeg blackouter, når jeg shopper. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har bestilt flere Limitless. Har jeg bestilt så mange her? Jeg har stadigvæk 5 kasser derinde, men jeg skal bare aldrig nogensinde løbe tør, så jeg bliver med at købe. Jeg vil lige have jer hernede. Jeg vil gerne prøve nogle nye ting. Det her, det er ikke noget nyt. Pancake Wolf med Classic. Det smager så godt. Det smager af vanilje. Jeg troede bare, at Classic ville være sådan lidt kedelig på et tidspunkt, og jeg havde ikke rigtig lyst til at prøve det. Men så købte jeg bare en Right Hack Nut, og det smager virkelig godt. Så har vi Hazelnut and Chocolate. Jeg skal også have dem her med til Budapest, seriøst, som sådan en snack, som jeg altid bare har i tasken. So good. Og så har vi Hydro Tabs med Berry Flavor. Jeg har dem op i skabet med Citrus Flavor, og jeg vil gerne begynde at sådan tage dem med i skole, sådan at det måske er lidt sjovere at drikke vand. Jeg synes bare, at jeg er så dehydreret hele tiden og konstant, så det er i hvert fald en ting, jeg vil prøve at begynde at have med i tasken. Bare for at se, om det gør en forskel. Så har vi nogle flere cereal toppings, jeg har med salted caramel. Så har vi så de nye ting. Jeg har Diet Pancake & Waffle Mix Classic og Diet med Chocolate Chip. De her to, de kommer i sådan nogle poser her. Så det er også mega nemt at have med på farten, især hvis jeg sådan tager hjem. Jeg skal lige kigge. Hvad fuck er forskellen? Jeg er så forvirret. Er det kun Diet, fordi at de er kommet i poser? I'm so confused. I'm so confused. Ja, det er derfor. Der står her. Dieting made easy. Our take on weight loss is quite simple. We're all about balanced and healthy calorie management. We believe the key to sustainable weight loss is start with the small things you can manage in a busy life. That's why we packed your meals into 218 calorie sachets, so you can easily control the portion size and still get the feeling of a full meal. Det er kun på grund af, at det portionsalderet. Altså, ernæringstingene er det samme. But me, I would take 2 packs. Så det vil ikke engang være særligt diet-agtigt. Det er bare det vælge. Jeg fortryder stadig ikke, at jeg har købt det, fordi det er sådan, jeg elsker min pancake waffle mix, og jeg synes også, det er mega rart at sådan til mad. Jeg overvejer næsten også til nogen mens jeg putter pæs. Men i hvert fald, når jeg så skal hjem til min papi. I am thinking. Ej, kan hun også det? Kan du kan kugle bacon? Nogle æg. Så vil jeg lave sådan en lille portion af grød. Det er lidt senere, men jeg kom i tanke om, at da jeg viste jer mit Butler Lab haul i morges, der glemte jeg lige at vise jer 2 ting, som jeg både tog for nogle dage siden, men stadigvæk gerne skulle komme ind og lige blive vist, fordi det ser jo så lækkert. Men vi har de her 2 mega lækre varianter af protein oatmeal, apple and cinnamon og hazelnut and chocolate. Det her er en ny lancering i forhold til, at det er kæmpe poser. Men før, der lancerede de her små pots, som er så lækre og nemme at sådan tage med rundt omkring. Også bare fordi, som jeg også har snakket om de sidste par videoer, så prøver jeg virkelig at blive sundere og bedre til at, sådan, at spise sundt. Og sådan en her er mega nem at tage med i skole, og så bare lige få noget kogende vand op i kantinen, så går der 3-5 minutter. Kommer an på, hvilken konsistens man har lyst til at have. Jeg kan have noget skåret frugt med i en pose ved siden af. Bare sammensætte et mega lækkert og nærende måltid. Der er en lille ske indeni. Man kan ikke lige se den, fordi den er forseglet, men det er der altså. Hvis man er ligesom mig, så kan man også bare tage sin egen ske med, fordi jeg kan bedre lide at bare spise med en metalske frem for sådan nogle træskeer. Det er mega belejligt, og det er mega cute, men jeg er bare personligt sådan, at jeg sådan skal have min egen ske med. Det gør jeg også, når jeg får yoghurt og sådan. Det er bare mig, der er besværligt. Man kan bare tilsætte kogende vand, hvis det er det, man har lyst til, men når jeg er hjemme, så kan jeg godt lide at så putte mælk i. Jeg ved ikke, om man egentlig kunne se det ordentligt, fordi jeg tror, det var en timelapse. Jeg har ikke redigeret det endnu. Tilsæt altså mælk. Det er bare så meget mere lækkert. Jeg kan sagtens spise det med kogende vand. Der er bare noget andet mere.
milk. You know? Jeg siger you know ekstremt mange gange. I aner ikke, hvor mange gange jeg klipper det ud. Helen Delano. Og jeg bliver bare distræt i helvede til dem. Men i hvert fald, så det er altså to mega lækre varianter, der er kommet. Så hvis I har lyst til at tjekke det ud, så kan I gå ind på Valland og tjekke det ud. Og så få dem prøvet. Hvis I ikke har lyst til at commit jer til de store poser, så er der jo også de her små. Så ja, check it out. Og så videre til forestillelsen af den her vlog. Fordi det her, det er jo mig i fremtiden. Men alligevel putter jeg det ind i fortiden. Jeg har lige afsluttet vloggen også. Så det er lidt ligeglad. Okay, bye. Loving how you wind up for me. Tonight is all on me. Mash up the place for me. Yeah, yeah. She just wanna highlight. Ooh wee, that body talk to me. I need a taste, baby. Taste, baby. Loving the way, loving the way you move around me. No more delay. No, you can't wait to shut it down. Won't you show me how you work it? I can't find no flaws, you perfect. Cause every time that you come around my way, I keep falling, falling again. I keep falling, falling again. And every time that you come across my mind. Så har vi morgenmaden. Mit proteinglasur blev en smule tynd, så jeg har bare blandet det sådan rundt i grøden. Og så er der selvfølgelig også æbler om på. Og så har vi så æg og bacon her. Og så vil jeg lige se en lille video. Jamen, så jeg spiser. Lad os bare lige prøve at smage. Proteinglasuren har gjort alting en smule mere vådt, end jeg måske lige ville have ønsket. Men det smager stadigvæk godt. Nu gider jeg ikke tage hen en gaffel, så nu bruger jeg bare lige min ske til min æg også. Jeg ville have prøvet at lave sådan en fransk omelet, men jeg skruede lidt for højt op for varmen, så det failede, og så blev det bare skrømmeligt. Mm. Fuck, det er godt, mand. Mm. Love it. Jeg skal i skole i dag, jo. Jeg har 2 engelsktimer og 2 psykologitimer, og det er mine 2 favoritfag, og det er eneste grund til, at jeg lever lige nu. Det er bare fyldt med en god sådan skoledag i forhold til fagene. Jeg er ikke så glad for dansk og samfundsfag. Samfundsfag er fint, når det gælder en masse teorier og sådan noget, men når det gælder sådan klimaet og politik, det er bare svært. Det er bare rigtig svært, noget af det. Jeg synes stadigvæk, at det er sådan interessant og sådan noget, men det er bare ikke min kop te. Og så dans, det er sådan, der er også meget, der er spændende, men det er også bare kedeligt. Så skal jeg ud af døren. Jeg har faktisk taget min pufferjakke på fra My Protein af. Den sorte, som jeg fik for en måned eller 2 siden. Den skal jeg også nok prøve at linke, hvis det er. Jeg tror også stadigvæk, den er derinde. Jeg har bare comfy outfit i dag, og stadigvæk sådan fedt, som I så før. Morgenmaden var delicioso. Jeg er seriøst så øm på min træning, eller mine træninger, de sidste par dage. Jeg trænede arm og sådan overkrop i det hele taget. Ej, hvor der meget jord på det her sko. Jeg trænede det for 3 dage siden, og min arm gør stadigvæk ondt bare sådan at ligge på dem. Ej, hvor der meget jord. Ej, nej. Jeg ser her, jeg hader ved ikke at have nogen sådan en træ. Ordentligt. Det bliver bare beskidt. Jeg ved ikke, om man kan sådan se det. Og så tager jeg det sådan med rundt i resten af lejligheden. Ej, der er seriøst. Der er så meget sand og jord på gulvet nu. Let's go. Let's go, go, go. Sådan der. Det eneste, vi mangler, det er varme. We need some warmth. Jeg har også huer og handsker med, by the way. Hvis det sådan skulle gå helt af helvede til. Det bliver en god dag. I can feel it in my fingers. Feel it in my toes. I am home. Home again. Jeg vil lige have et andet sted, hvor jeg vlogger for en gang skyld, så jeg stiller mig bare herind. Ja, jeg tænker faktisk, at jeg vil afslutte vloggen nu, fordi at jeg skal bare have lavet noget HelloFresh, lavet en lille madpakke, og så har jeg pakket lidt overnatningstøj, og skal sove hos en. Vi skal bare hygge og se film, og det bliver super dejligt. Så ja, der bliver ikke så meget mere filmeri for den her gang, men jeg vil bare gerne takke jer mange gange for at se med, hvis I ikke så den første del af den her sådan 3-dagsagtige ting, jeg har haft gang i. Så er den allerede på kanalen, og det må I meget gerne hoppe ind og se, hvis det er. Og hvis I glæder jer til forhåbentlig flere videoer mere regelmæssigt, så giv den her video en kæmpe stor thumbs up. Jeg prøver i hvert fald mit bedste, så ja. Yeah. Eller hvis I bare har nyt at se med, så giv videoen en thumbs up. Det vil i hvert fald være super dejligt. Det bliver det for nu.
Vi ses til en ny video forhåbentlig snart. Og ellers kan I følge med på Instagram, hvor jeg poster basically hver dag. Alle ting står nede i beskrivelsen. Nice. Hej.